Hejsa, og velkommen til Livets Små Ting. I dag skal jeg lige vise, hvordan man fjerner sådan noget klister her fra et syltetøjsglas. Jeg prøver at se her, hvordan det ser ud. Det er det her, når man har pillet klistermærket af, så sætter der en masse på her. Og det er faktisk ikke så svært. Man skal bruge noget lampeolie. Det kommer vi lidt på et stykke papir. Så kører vi bare stille og roligt på det her. Og lampeolien, den opløser simpelthen det her klister. Stille og roligt. Sådan. Sådan, ja. Et stykke. Ringglas. Perfekt.